Book 2 49 Sport. Dyrker du sport? Ja, jeg skal bevæge mig. Jeg er med i en idrætsforening. Vi spiller fodbold. Nogle gange svømmer vi. Eller cykler. I vores by er der et fodboldstadion. Der er også en svømmehal med sauna. Og der er en golfbane. Hvad er der i fjernsynet? Der er en fodboldkamp lige nu. Det tyske landshold spiller mod det engelske. Hvem vinder? Aner det ikke. I øjeblikket står det uafgjort. Dommeren kommer fra Belgien. Nu er der straffespark. Mål 1-0.